Godmorgen, Henrik. Godmorgen. Godmorgen. Jeg har lige taget en elev med. Ja. Louise, er det okay? Ja da. Det lyder godt, ven. Og vi skal lære dig at måle blodsukker i dag. Ej, det lyder spændende. Ja, godt. Vi har taget den her med det vi skal bruge. Skal jeg bare Jeg sætter mig lige her ved. Må jeg låne den? Ja. Kom. Tak. Der er det. Prøv at se, nu skal jeg vise dig noget her. Det er en insulinpind. Mm. Det er det, du skal have. Det er medicin, der ligger nede i her. Og så kan vi dreje den herover. Alt afhængig af, hvor mange enheder du skal have. Og det kommer an på, hvor højt dit blodsukker du har. Ja. Ja. Og så har vi nogle nåle. Ja. Som vi skal sætte på. Heroppe. Okay. Nu må vi ikke røre ved det. Vi har handsker på. Nej. Nej. Men det har vi med. Og så har vi sådan en med. Hvad er det der? Den bruger vi til at måle blodsukker. Okay. Når vi har stukket der med denne her, så måler vi blodsukker, og så skal vi se, om vi kan få den med. Okay. Og strimlen her, den stopper vi ind i maskinen, Så fortæller den, det er hvor smart. højt blodsukker du har. Ja. Det lyder lidt avanceret. Er det noget, jeg selv skal kunne? Nej, jeg tænker, vi starter med at vise dig det, og så prøver vi os frem, og til sidst så lærer du det selv. Okay. Så prøv det. Det var en god idé. Ja, værsgo. Okay. Så tager jeg handsker på. Ja. Ja. Gode lange handsker. Nu. Ja. Skal jeg også have handsker på, når jeg skal gøre det? Ikke nødvendigvis, nej. Nej. Det er bare fordi, jeg har ikke de samme bakterier på min krop, som du har på din. Okay. Ja. Må jeg låne dine fingre, så spritter jeg den lige af. Ja. Men vi kan også nøjes med at vaske fingrene med vand og sæbe. Ja. Og så hvis du er på farten, så tager du spritserviet, og Ja. så tørrer du den lige af. Ja. Nu sidder vi inde i stuen, så det er lidt nemmere med spritservietten i dag. Ja, det er det. Må jeg låne nålen, så vi kan stikke ham? Er du klar? Så stikker Ja. vi herude på siden. Gør det ondt, tror du? Nej, det gør ikke så. Okay. Nej, det var Var okay. det slemt? Nej, det var okay. Nej, det var godt. Den lægger vi lige dernede. Hvad spørger vi så? Så vil jeg gerne bede med strips. Tak skal du have. Og så den første dråbe her, den skal vi ikke bruge. Så den fjerner vi lige. Mm. Og så dråbe nummer 2 bruger vi og kommer på her. Sådan. Og den stopper vi ind i blodsukkerapparatet. Det er ikke det nemmeste, det her. Nej, okay. Og den fortæller mig, at du har et blodsukker på 14. Det lyder da meget fint. Vi skulle gerne ned på 7 eller derunder. Nå, jeg holder op, så har jeg nok spist for meget slik. Det kunne godt ske. Og så skal du have noget insulin. Mm. Ja. Og så starter vi med at tage en nål. Mm. Og den åbner vi selvfølgelig. Og smider ud her. Og så kan du se, så sidder en mikro lille nål. Ja, den er ikke stor. Nej. Tager du hatten af der? Ja. Og så sætter du den bare sammen. Og skruer på. Mm. Og så tager vi hatten her af. Bum bum. Smider ud. Og så tager vi den anden hæt af, men det gør vi hernede i. Så er der en lille bitte nål. Ja. Den er ikke ret stor. Ej, det kan man sige. Og så skal jeg have dig til at trække op i blusen. Ja. Og så skal du have cirka 2 enheder, Ja. så du kan komme ned. Hvordan ved jeg, hvor mange enheder jeg skal have? Det kan du få på et skema. Okay. Ja. Ja, det var godt. Fordi det vil jeg ikke kunne huske. Og så stikker vi ind, Mm. og så trykker vi her. Og bum. Så er medicinen inde. Det var da... Og så trækker vi bare stille og roligt. Det kan da godt være, at jeg kan lære det. Men jeg tænker, at I skal vise mig det igen en anden dag. Så må vi gøre det. Ja. Og nålen, den tager vi så af hernede i. Så skruer man den lige her. Og så kan vi komme låg på. Mm. Og så lægger vi den på køl. Ja. Til næste gang. Ja. Som er i morgen. Ja. Så i morgen prøver jeg selv, eller hvad? Det tænker jeg. Okay. Det må vi sige. Ja.
Det er i orden. Du må gerne stoppe den.